kat. Kat, hvad har du lavet i dag? Jeg har været ude og fange mus. Nå, ja. Hvor har du fanget musen? Kat. Kat. Jeg sover. Hvad drømmer du om? Jeg drømmer om at slæde dig til flugtfest. Ja. Nej, hvorfor det? Ja. Hvad har jeg gjort dig, kat? Du er en ond ejer. Ej, det passer i hvert fald ikke. Jeg gav dig sild i dag. Dejlig sild. Nå ja, det var mig, der spiste silden. Kat. Kat. Jeg Kan du ikke synge en af dine kattesange? Kan du ikke synge en af dine kattesange? Jo. Er I klar? Ja. Jeg er en kat, der er så glad. Jeg er en kat, der er så glad. Er du også glad? Det tror jeg nok. Jeg begynder at se dobbelt nu. Hvad ser du dobbelt? Er det mus? Er det dig? Nej, se. Er det dig? Lille mus. Er det dig? Ja, det var bare mig, kat. Det var bare mig, kat. Nå ja. Du er så fjollet, kat. Nu vil jeg stoppe. Nej. Jo, jeg har hovedpine. Hvorfor? Fordi jeg ligger på hovedet jo. Kat. Hvad skal du lave i morgen, kat? Jeg skal skam ud og fange mus. Nej, kat. Au, mit hoved. Stop. Au, kat. Stop den. Stop den. Stop den, kat. Stop den, brev du. Them down in a tub. One by one, load up the van. All of the ganja it ram. Put it on the plane, going gonna Spain. Money just a pour like rain. Me just a muggle up the lane.